Han skammer folk i sin stream. Snalbob skammer folk i sin stream. Han er du er jo millionær i forvejen på dit odds. Hvorfor skammer du så folk, jo? Han er en skammer. Han er en skammer, og det er en snallømis. Snallebobbe. Han skammer alle, fordi han har fået lidt for meget tis. Snallebobbe. Snallebob, han skammer i en mis. Det er jo snallebob. Han har så lidt hjerneceller. Siger du, jeg har lidt hjerneceller?